Velkommen til den første video fra Danish Fan Art Talent, og det er også den første del i en serie på 4, som er en serie, hvor jeg prøver at skabe dig et godt og enkelt basis viden over Photoshop. Og de 5 ting vi kommer til at arbejde med i dag, det er de her 5 ting: eyedrop tool, crop tool, Magic Wand Tool, Lasso Tool og Marquee Tool og Single Tool og Move Tool. Og Move Tool, det går i al sin enkelhed ud på, at du vælger et layer, og i det her tilfælde layer 1, og så klikker du med venstre musetast, og så flytter du bare rundt. Det er sådan den simple måde. Hvis du så har den på layer, så er det bare et layer, og det er selvfølgelig layer 1, som vi har herover. Hvis du har group, så kan du så vælge i dine layers ved at vælge et sted, hvor der ikke er noget. Sådan her, så får du en markering, og så kan du køre den nedover her, og så kan du se, hvad for nogle layers, der bliver valgt ud i højre side. Det er altså vores tekstlayer og vores layer 1. Og så kan man så rykke rundt på dem på den her måde. Og så vælger vi så bare lige vores layer 1 igen. Så går vi til Marquee Tool, og så tager vi den her, der hedder New Selection. Og så vælger du bare et eller andet sted på dit layer, og så kan du så rykke rundt på det på den her måde. Og hvis du kigger heroppe i toppen, så er der Add to Selection, Subtract from Selection og Intersect with Selection. Hvis du så vælger Add to Selection, så kan du så vælge endnu en firkant, som skal være med, og det er så den her. Hvis du så vælger Subtract from Selection, så kan du så vælge at fjerne noget fra dine 2 firkanter. Og hvis du så vælger Intersect with Selection, så det du vælger her, så alt det der er indenfor i din selektion, det er der stadig, men alt det der udenfor forsvinder, sådan her. Og så har du din selektion, og den kan du selvfølgelig stadig flytte rundt på lige så tosset du vil. Og så går vi videre til Lasso Tool, og det er genvejstast L, og det fungerer på præcis samme måde med de her 4. Og feather, det er hvor glat din selektion skal være. Så hvis du vælger sådan her og har feather på 0, så vælger du præcis på den her måde, lige så skarpt og uglat. Men hvis jeg har feather på 2 pixel, så bliver det mere glat sådan her. Og det kan du så også rykke rundt på samme måde. Og du kan selvfølgelig ikke rykke rundt på det, hvis der ikke er noget. Og det er der jeg får en besked om. Jeps. Og hvis så fjerner vi lige vores selektion, og så kan vi så vælge at gøre sådan her, og så har vi den igen. Og så har vi Polygon Lasso Tool, og det fungerer på præcis samme måde, bare med at du klikker, så får du sådan lidt mere firkantet måde at vælge på, også meget mere præcist, og det kan du så også rykke rundt på præcis samme måde. Og så har vi Magnet Lasso Tool, og det er hvor Photoshop ligesom gætter på, hvad du vil prøve at følge med din selektion. For eksempel her den grå cirkel, så følger den så godt som den kan. Jeps. Så har vi en nogenlunde ren selektion af cirklen. Og så går vi videre til Magic Wand Tool, og det er et meget simpelt, hurtigt og let at lære, og det er hvor vi først tager den her, det er hvor vi skaber den første selektion, og så vælger den hvad den tror hvad vi vil have, og så hvis vi så har den på plus her, så kan vi så adde noget til, og hvis vi har den på minus, så kan vi fjerne noget fra det. You see? Og så kan vi så gøre den større her, og det er så sådan her, og så vælger den større og fjerner mere. Men jeg vil anbefale ikke at rode alt for meget ved det her ud over ved størrelsen. Og så går vi videre til næste tool, det er Crop Tool, og det går simpelthen ud på, at du kan vælge noget fra dit billede, hvor du kun vil have det, der er inden for selektionen, og alt det udenfor, det bliver bare fjernet på den her måde. Så kan du se, at det går, det forsvinder, og det der ikke er godt, det bliver. Sådan her. Og for at gå tilbage, så klikker man Ctrl Z, så har vi det her. Og width, hvis du, det her det er så, hvad for nogle resolution du vil bruge. Så hvis du vælger 1 og 1, så bliver dine
selection altid kvadratisk. Og hvis du vælger for eksempel 2 og 1, så vil den altid blive rektangulær. På den måde. Og hvis du vælger front, ændrer du din størrelse på dit billede og din resolution. Så går vi videre til eyedrop tool. Og det går simpelthen ud på, at du kan se hernede, så har vi vores default farver, dem får vi ved at klikke her. Og så kan vi flytte rundt på dem her. Og med eyedrop tool, så kan du så køre hen over for eksempel den her farve, og så kan du se, hvordan den skifter dernede. Og det er simpelthen den farve, du kommer til at farve med. Og så er der så ruler tool, og det går simpelthen ud på, at du kan sætte en lineal, sådan så du har en streg at følge, hvis du skal for eksempel slå en anden streg. På den måde. Og så har vi node tool, det her er noget, du nærmest aldrig får brug for. Det er, hvor du vælger et layer, og så kan du skrive en lille note om det. Og det bruger jeg sådan set aldrig. Og det var så min meget hurtige og simple gennemgang af de her 5 forskellige tools. Håber I nød det, og håber også I glæder jer til den næste, hvor vi kommer til at tage fat på healing toolet, brush toolet, clone stamp toolet, history brush tool, razor tool, bucket og gradient tool, og smudge, blur, sharpen tool, og dodge, burn og sponge tool. Take care.